sammen, når man til sig igen. Ja, og jeg er også spændt om det. Sige bu til ham. Og når vi alle sammen havde ham, ja. Godt, vi lavede sådan en kurve, hvor vi kan hvor vi spurgte op i luften med flamade. Ser man, ja, jeg kan nu en af. Det kan jeg også. Det er lige altid det dur for mig. For at ramme den. Der var sådan en... sådan en der, ja. Sådan en der, der lige dernede. Den kom jeg igennem med at flyve sådan her. Ja, de der små trækanter. Det er sådan, jeg kunne altså ikke den her gang. Og ja. Okay, det her synes jeg er svært for en slask. Aha. Lige en røvfuld. Skal jeg? Ej, kom igennem der. Synes du, jeg skal hoppe ned, eller skal blive hoppe? Hui. Wow, kom herned. Hey, hey, hey. Fuck dig. Wow. Det gjerne bare, når du fryder. Der er stykket. Ja. Det her, der kommer til at se slask. Wow, du skal ikke lave gymnastik nu. Der er, det er ikke dag. Okay, du mister 60 kroner. Det er ikke dag, hvor man skal lave gymnastik. Okay, vi skal bruge, så vi kan komme ind igen, igennem den der, så vi kan komme til at sige. Okay. Så er det tid. Det kommer jeg ikke til. Wow, du mistede vist ikke noget nu. Jeg fik en røgfuld der. Og det er så slags. Nej, nu tog han jo telefonen frem, den idiot. Ups. Nej, nu kommer jeg til at trykke på pilen ned. Jeg er dårlig til det her. What? Det burde komme. Du skal gøre den der to gange pilen. Det gør jeg også. Også den med den her. Sådan her, Mathias. Så, jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Nå, så tog sin telefon fra lige det sidste. Det gør den min også. Det gør den så ikke den her gang. Husk nu, find den der ting og prøv at gøre det. Jeg nej, jeg kan ikke engang dreje. Okay, godt, så nu kan jeg. Nej, jeg var under du det. Du kom under det. Nå, så for os. For sent i okay, jeg tror ikke, jeg når det. Prøv at se. Jeg prøver at flyve under broen. Okay, jeg skal også prøve at komme ud under broen, Mathias. Fuck, det må godt lige lade den alder. Jeg skal komme under den der bro. Det bliver net. Og 20. Det er 20. Og du skal nok vide, når, der kommer, når du kommer længere hen, så er der sådan nogle streger. Eller... Jeg ser det der, der snakker om. Wow. Jeg skal ikke noget til, før jeg kan gøre det her. Åh, det... Du døde heldigvis. Ikke. Okay, jeg gør den lidt den der vej. Du døde heldigvis. Okay, jeg skal rundt mega tæt på den. Jeg tror du jeg kan. Jeg gjorde det. Bare med at dykke. Au, så var det skidt. Jeg gav bare kan lande oven på den der. Men jeg kan ikke gennem. Så skal vi have evigt liv, hvis du vil op på den der, det der hus der. Hun er død. Men det gik så ikke, så jeg gjorde det andet. What? Det er faktisk sket flere. Gange for mig. Du har lige den lige sin tidsmand allerførst lige på den her kant. Man. Ah. Det må gå næst. Det kan lige sige skoens aftryk. Ja. Du var ikke så pæn. Nej. Du var bare sådan en rund ting. Der minder om en donut, der blev træt på. Kom så, jeg kan godt, jeg kan kun. Er det så meget, du kan for meget? Nej! Jeg var lige under det! Og det er kun jeg! Og så skal vi prøve sådan, at vi kan noget andet med at flyve, Mathias. Nej, det er det. Der var hovedet, og det har jeg ikke set. Og hvad er det nu for noget PSUA? Jeg ved ikke, hvad PSUA er. Det er fordi, jeg ikke vil sige det klamme. Altså, det der, man gør, når man skal på WC, og man ikke skal lave nummer 2, nummer 1. Så kan jeg ikke lige at sige det ord. Mathias. Pis. Okay, se om jeg kan. Hvad er det, du vil? Jeg kan! Og jeg skal! Yes! Du kom da lidt igennem der. Men det der med trekanten, det er svært. Der er sådan noget. Der er den. Må lige blive ved mig. Kan du? Jeg tror, jeg kan. Kan han? Nej, jeg rammer den. Den drejer da bare lidt. Det.
Det der er det der. Nej, jeg styrer dig. Okay, jeg styrer dig. Gentager, jeg styrer dig. Au! Det er smule ondt, hvad det gør. Min lille bror er sindssyg. Så kan jeg bare med det der sætning. Ja, den der ord der. Det der ord der. Den er den forkerte bygning. For helvede, Mark. Er det den rigtige? Hvor er den rigtige bygning? Nå, ja. Med den der. Okay, hvad skal vi ellers prøve? Hun er også en dernede. Hvad skal vi ellers prøve? Jeg overlevede. Og du mister ikke et eneste liv. Luftballon, jeg kommer til dig. Au. For helvede, det er godt nat. Alle sammen, hvad så til at dø? Au, så du hvad der skete, Mark? Det må godt lidt nat. Altså, han lande med hele det her, Mark. Brystkassen, tror jeg, og hovedet ramte med. Og så alt hans væk. Hyrt der brand der. Ja, nu prøver jeg med luftballonen. Jeg tror ikke, jeg kan over den anden. Jeg landede op på den, og det var sejt. Jeg tog billede af det. Fordi jeg gad gerne. Jeg ramte lige ved siden af den. Tihi. Og du skal fortsætte med at kende noget andet sejt. Kom igennem de der ting der. Det ved jeg. Kan jeg. Ikke endnu. Okay. Au! Så ved vi det. Nu ved vi, Mark, han ikke kan det. Og nu er det tiden med til sand, du kan. Altså med kran eller hus? Du må kran. Okay. Nej, det kan jeg ikke. Kan jeg da ikke med luftballonen? Selv du kan noget med andet. Huset måske. Men prøv at dukke lige ned. Sådan du overlever. Wow. Se, det skal, man kan overleve med at gøre det. Nå, men så står han bare i hjælp på en anden måde. Er I så? Gider jeg ikke. Jeg troede, jeg var godt forkert. Jeg trykkede på noget forkert, tror jeg. Nej, jeg kan kun flyve lige. Okay, det kan jeg heldigvis ikke. Det ligner til, at vi flyver hver sin retning, så vi skal væk fra hinanden. Så er det tid, Mathias. Op til kranen. Nej! Jeg troede, jeg overlevede, men jeg blev ikke. Jeg kunne! Igen! Chocololololo, det er du der! Chocololololo, X, du bare! Okay, så jeg kan komme ind i huset. Det kan jeg ikke være. Okay. Huset. Jeg kan dig ind. Se, jeg kom igennem det hele. Nå, okay, så tager jeg bare den der. Du har en små liv, og så døde du. Ups, jeg kom til at trykke på den her 3 gange. Altså pille der. Ja. Så lige til sæde. Lige ja. Til hvert fald, man skulle sådan dykke. Nu dykker jeg helt ned og ser, hvad der sker. Hvor siger du, man brækker nakken af det der. Fuck, jeg mistede meget liv. Au! Jeg lige landet ned, og så får jeg det der, altså. Er du okay? Men jeg blev kørt ind i. Du skal bare dø, ja. Ja, det fortjener du. Du fortjener ikke at leve. Yes. Og selvom jeg kan gøre det med dem der er lige der. De der kasser der. Mm-hmm. Kusser. Okay, jeg skal fylde 10 efter mig. Det vil jeg have. De ved godt, hvor jeg var. Eller de vidste, hvor jeg var. Det gør de så ikke mere, for jeg flyver. Hej, jeg er ballon! Au. Du kom igennem den! Ja, sådan lidt. Altså. Ja. Hvis jeg overlever krigen, er jeg. Det er med hovedet først, okay. Jeg tænkte, prøv at se på hovedet, men bare blod, der var der. Ja, i hele ansigtet. Der var meget mere. Grønne blev knust. Der kom i hvert fald en hjernerystelse. Og du ved godt, hvad en hjernerystelse er. Ja, og hjernen. Det er bare hjernen, den rykker sig et lille tak til siden. Det er en hjernerystelse. Man får også hjerneblødning. Altså, hjernen bløder. Det får man også. Hvor hjernen begynder at bløde. Helt vildt værket på den gør. Nu begynder at bløde. Sådan der, jeg gør det fast.
drin på bønne først. Du har hvide trøje på, jeg har. Ja, nu skal du se, at jeg kan komme igennem det der hus. Der. Mark, vi har masse bukser, vi har bare ikke masse trøje eller masse sko. Nej, der er glas! Mark, vi har ikke masse trøje, men vi har masse bukser, men vi har ikke masse sko. Vi har masse hudfarve. Ja, og bukser. Og sko. Sko, dine, dine sko er hvide, mine er altså. Det kan jeg ikke lige set. Og din skidt virkelig. Skidtet burde falde af, hvis du sådan... Jeg ser dine sko er hvide. Kan du ikke se det? Mine er brune. Du mister 40 kroner. Det er helt ekstra. Du! Yeah. Du fik mig til at grave. Okay, se om jeg kan huske, hvor er huset nu. Jeg vil gerne vide det, inden jeg styrte ind i et andet hus. Hvor er det? Jeg sidder ikke lagt, jeg har fundet det. Er nogen, der gør mig? Jeg har fundet det! Jeg kunne, men jeg ramte hullet. Men så slog mit hoved væk. Ja, det har jeg også gjort. Det har også skabt for mig lidt med skarren. Wow. Prøv at ned. Du begynder at se brystkassen. Og så dør jeg med at falde ned der. Ja. Overlever, når jeg falder helt lige ned, men når jeg falder ned på ryggen derfra, så overlever jeg. Ikke? Nej, ikke. Så overlever jeg ikke bare, fordi jeg falder ned fra den bro, men når jeg falder højt op med tuen ned, så overlever jeg bare. Det vil så faktisk ikke Mark. Jeg kan. Jeg kan. Okay, tag den op i toppen. Nej! Jeg kan med min ben! Okay. Det ligner til, at hvis man tager fedme, så dør. Ses alle sammen. Det var lidt trist, at skulle høre det dårlige nyhed. Jeg har det sidste, at Mathias sagde det der ulykke. Skal jeg ikke lige lande først? Ses alle sammen! Skal jeg ikke lige lande først for hende? Okay. Hvorfor kom du ikke igennem? Fuck, jeg overlever. Okay, jeg skal prøve, at jeg kan komme igennem julen. Prøv at se, hvor lidt liv jeg har, Mark. Har jeg ikke bare søgt lidt liv? Okay, nu har jeg fået lidt mere liv. Jeg skal så ikke komme igennem hjulet. Okay. Vi bare ved. Det er det kun vores to, der var inde på online på en bane, hvor vi bare kunne alt det her. Det kan vi jo. Nej, vi kan jo ikke gøre alt det der, men vi kan godt lære. Vi kan godt bare komme ind på en bane. Sådan, hvor alle går ud af den. Okay, skal jeg se, at jeg kan komme igennem det hjul der? Jamen, givet man kunne gøre sådan, hvor man gik den i en bane, hvor man stadig var alle de her tre. Men man var lige online, hvor man kun bare kunne være tre inde i banen. Og så kunne man også alle dem her, det var så fedt. Det er en helikopter! En truckbua. Skal jeg komme igen? Så politiet leder. Ja, du, prøv at se, det ligesom, jeg lader sådan en... det ligner til, at jeg lader sådan en onde med armene. Ja. Går på armene. Kan du komme igennem? Nej. Du skulle lige tælle. Du er lige ved at komme igennem. Vi ses alle sammen.